Bueno, puedo ir al salmo. A la espera. Espera. Afírmalo. Espera. Espera, afírmalo. Kom nu. Lukker øjnene og tænk på din mor, mand. Jeg vil stå, hvis det er Robinson, når der er 260.000. Kom nu med egen. Prøv lige at tage den første, der er den, der knaser mest. Prøv lige at tage kongen, mand. Eller hvad, der lever en det fucking bur, mand. Ja, din mor, mand. Ja, der spiser det lort der, hva? Hallo, Færman, spiser du lige op, mens han lige knaser den der? Hvad er det, du spiser det? Xbox til dommer. Hvad er derinde, det bor? Hallo, jeg er Xbox til dommer. Jamen, det er en salamander. Det er klar. Må jeg se? Hvad er der? 3, 2, 1. Ej. Åh, den var sprøg, den. Åh. Crispy. Sådan smager. Skal du også have en, eller hvad? Kan du ikke spise den der op? Nej, jeg har slet ikke lyst til det. Jeg gør det. Kom så, Peter! Må jeg se? Ja, nej, det gør jeg fandme op. Ja, filmen kører stadigvæk, for da han gjorde det. Det er fucking lort, mand. Kom så. Jeg prøver. Jeg skal lige være venner med din mor på Facebook, så hun holder lige kan se det. Ej, jeg skal ikke have lort det hele, mand. Nej, det er den der. Skal jeg tage den? Skal du spise? Nej, jeg skal nok selv. Du får lige bidder ind i munden. Okay. Han tør ikke, mand. Må se, jeg skal lige have den på kameraet. Må se, den er fucking pig, mand. Okay. Ej, den mumbler ned, mand. Og det er en del handen, den der. Ej, den er væk, kom ned, mand. Er du sikker på, at det ikke er giftig, mand? Ja, jeg spiste hovedet lige nu. Ja, det ved jeg da godt, men for fanden lort, det kommer der ikke nok. Jeg tænker, at vi skal se det lige på 2 sekunder. Kom ud, røven, igen, leve det, eller? 2. Ja, prøv lige at vente lige 5 minutter, mand. Nej, mand, jeg filmer. Lander. Prøv at vise 3, 2, 1. Lander. Kom nu, mand. Haps. Kom så. Kom nu. Ja, det er noget skændt. 100%, mand. Hvordan fanden ved du, det kan gifte, mand? Hvad gør den her? Prøv at se, mand. Ja. Og så 3, 2, 1. Det er kraftig farver, den her. Hvad gør sådan her? Den er lige snart er en fisk. Ikke hva'? Jeg slukker snart for kameraet, det kører altså, Peter. Ja, det er sgu godt at ski på, men det kan godt. Det er noget, jeg selv skal overvinde der. Ej, hvordan fanden gør det, mand? 2. Bare spis den. Det skal jeg godt. Bare sig Peter, så slutter du. Prøv at se, den kan komme baglænden til os. Ej, så dur det ikke. Jamen, prøv at høre. Jeg giver ham bare et hoved, den der. Masse brusil i et par stinger løgn. Prøv at se, den kravler sgu baglæns, mand. Sådan. Prøv at se. Men det er min mænd, det er spidt. Jeg kan ikke simpelthen. Prøv at sådan her. Nej, det kan jeg ikke. Nej, det var ikke. Det skal være lidt til dyr. Han bliver bare med. Hvad fanden kan 2. 1. Knas. Ej. Hold. Ej, okay. Jamen, jeg kan bare. Hallo. Hvad smager det? Det smager af Peter Lander. Det smager særlig godt. Det er ikke normalt, Jack. Hallo, Fido. Man skal have ud og finde kattefoder også, eller hvad? Og det gider jeg godt. Prøv at finde nedergård. Ja, men jeg har lige været at finde Fido. Nedergård, eller hvad? Nej. Jo, det gør den. Ja, der var en bil, der kom ind i Vips, der kom ind i går der. Der banker den lige, og så den der. Ja, nu kommer den bare. Nu kommer den bare. Kom nu, er klar. 3. Fuck dig, mand! Kom så! Ej, okay. Nej, jeg vil faktisk! Ja, det er der! Du spiser den ikke, jo! Og det så var edderkoppen, mand! Prøv at du kan ikke blive ved med de undskyldninger der! Kom så, yes! Ja. Øj, den var nasty, den der! Det var også fuld, hva'? Ej, jeg springer sgu lige over der! Det kan være, jeg lige tager, hvor gerne du laver, så jeg får det lavt herovre lige pludselig! Åh, Peter! Fuck, det er sygt! Melon, man. Levende melon.